Hallo, kære mennesker. Nå, nu skal I høre. Jeg spiste aftensmad med en kær og ny veninde i går, som hedder Celestine. Og Celestine, hun er personlig træner. Og vi fik os en snak omkring alt det her med bikinikroppe og alt det der halløj, der er i medierne lige for tiden. Og jeg har været rigtig syg i 2 år. Og jeg tænkte, det gider jeg simpelthen ikke blande mig i det der. Og så sov jeg på det, ikke? Og det, der egentlig skete, det var, at jeg var i svømmehallen i går aftes. Og der tænkte jeg, nej, hvor er det dejligt at kunne svømme igen. Og jeg tænkte, jeg elsker min krop. Og så var det sådan en sjov kontrast til det, jeg havde snakket med Celestine om, det der med, at mange kvinder virkelig har det svært i deres krop. Og så tænkte jeg, da jeg vågnede i morges, nej, nu tror jeg, skulle jeg lige giver mit bidrag til den der samtale omkring bikinikroppe. Og jeg har skrevet et par pointer ned, som jeg vil læse op for jer, fordi jeg faktisk synes, at det måske kunne hjælpe nogen. Til de af jer, der ikke ved, hvad jeg er for en størrelse, udover at jeg dukker op i jeres Instagram feed her, det er, jeg har skrevet en bog, der hedder Fra Pæn Pige til Power-Prinsesse, og så er jeg medforfatter til den her bog, der hedder Slip Slikket. Og den her Fra Pæn Pige til Power-Prinsesse, den udkom i 2008, og den skrev jeg, fordi jeg simpelthen var så ulykkelig, da jeg var yngre. Jeg er 39 i dag, og det var faktisk først, da jeg var sådan i midten af 20'erne, måske sådan lidt over midten af 20'erne, at jeg egentlig synes, at det var rigtig fedt at være menneske. Det er faktisk ikke helt rigtigt. Det var i slutningen af 20'erne, jeg begyndte at tænke, det her kunne måske godt blive meget sjovt at være menneske alligevel. Og det var faktisk først, da jeg ramte omkring 35, at jeg virkelig begyndte at tænke, Nå, men nu skal I høre, det jeg gerne vil sige om det her med bikini-krop, ikke? Det er, og nu må I må undskylde på forhånd, hvis jeg bliver sådan en lille smule grov, men det er fordi, når man selv har været syg, og har haft oplevelsen af, okay, gad vide om min krop nogensinde kommer til at virke igen, så er det så langt væk fra en, at det der med, hvordan den ser ud i en bikini, altså, det er bare fuldstændig ligegyldigt. Og det bor stadigvæk i mig, den der følelse af, altså, hallo, hvis kroppen virker, mand, fedt, ud i tilværelsen. Og når det så er sagt, så kan jeg godt huske, hvordan det er at være fuldstændig ulykkelig i sin krop. Fordi grunden til, at jeg har fået lov til at være medforfatter på den her bog, udover at jeg har været kæreste med lækkerbuksen der, da jeg ikke længere. Han er single i øvrigt, og klar til at kysse alle mulige. Hej, Omar. Grunden til, at vi skrev den, det er, at jeg har faktisk haft en, jeg tror nok, man kunne kalde det, jeg ved ikke, om det er tungt nok til at kalde det en spiseforstyrrelse, men jeg har overspist rigtig meget, og det har jeg faktisk ikke skrevet om i denne her bog. Der har jeg skrevet om alt muligt andet til gengæld, men grunden til, at jeg ikke skrev det der, jeg overspiste virkelig kraftigt, det var, at da jeg skrev den her i 2008, der havde jeg ikke rigtig løst det, men det havde jeg, da jeg skrev den her sammen med Omar et par år efter. Så jeg har været rigtig overvægtig, og min verden, altså, jeg ved godt, hvordan det er, når ens dag handler om, hvad man kan spise og hvornår man kan spise. Og jeg har også prøvet at spise, altså de der spiseorgier, som rigtig mange har. Og det sætter sig selvfølgelig op, også på kroppen. Jeg blev ikke så fed, som jeg kunne have været blevet, eller så tyk, som jeg kunne have været blevet, fordi jeg var aerobic-instruktør, og det brændte jo nogle kalorier af. Men bare lige for at sige, jeg ved godt noget om, hvordan det er at kæmpe med, hvis der er nogen af jer, der lige kunne tænke jer at vide, hvorfor jeg føler så stærkt for det, for det gør jeg. Den første ting, som jeg kan se, jeg har skrevet til det der, hvis man er ked af sin krop, ikke? Det er, prøv lige at sætte dig ned og tænk over sagen et øjeblik. Vi to, eller hvor mange vi er, sidder her lige nu, ikke? I det her øjeblik, hvor vi sidder og snakker sammen, der er der kvinder, der bliver omskåret. Der er kvinder, der bliver stenet. Der er kvinder, der lever i fangenskab under frygtelige forhold. Der er simpelthen så mange, der i det her øjeblik vil give alt for at have vores liv. Vi er simpelthen så privilegerede. Altså prøv lige et øjeblik at tænke over det. Og jeg forstår godt det der med, at hvis man har det svært, så er det altså, så hjælper det måske ikke så meget at sætte sig ned og tænke på de sultne børn i Afrika, eller de kvinder, der har det svært. Men det vil være nogle gange, ikke? Så kan det bare også være udmærket med et perspektiv, at man lige sætter sig ned og tænker, okay, jeg er simpelthen her. Jeg kan gå ned
på, jeg kan gå i brusen i min bikini, hvis jeg vil det. Jeg kan gå spacere ned af hovedgaden i byen i min bikini. Altså, det er ikke alle kvinder, der har den frihed. Og så fuck, hvordan man ser ud i bikinien. Vi er frie til at gøre det. Og den frihed, vi har i vores land, den er altså værd, først er den værd at værne om, og for andet, så er det altså også lige værd at tænke, okay, der er simpelthen kvinder i den her verden, der ikke engang kan tage en bikini på. Og det er vi frie nok til at gøre. Det næste under det her punkt, som hedder stop, det er at sætte sig ned og tænke over, om man nogensinde har mødt nogen, som ikke har ret gode muligheder for at iføre sig bikini, fordi de måske er handicappede, fordi de måske er deforme på en eller anden måde, og at hvis man mangler en arm, eller man har voldsom, hvad skal man sige, udslæt på kroppen, hvis ens fysik af en eller anden grund er skadet, eller man er født med et eller andet, så er det virkelig vil for folks øjne til at spærre sig op, hvis man gik på stranden i bikini. Så kunne man måske tale om, at der var et problem. Men ved I hvad? Sådan er det altså for de færreste af os. Altså, at man har deller, det er simpelthen ikke nok til at trække det der. Hvad hvis alle folk kigger på mig på stranden kortet? Det er det bare ikke. Altså, I'm sorry, det er det simpelthen ikke. Der er mennesker, jeg kan huske, jeg læste en gang, jeg har læst medicin for mange år siden, og der var der en pige, som havde hele hendes ene ansigt og hals dækket af et kæmpe modermærke. Altså, der var intet i vejen med hende som sådan. Det var bare lige, hvad skal man sige, Gud, der havde været i gang med farveklatterne der. Der kunne jeg, hende, der kan jeg virkelig godt se, at der kan man tale om, hov, så spærer folk øjnene op. Men hvis man ikke har nogen synlige mavemuskler, eller ens lår rører hinanden, eller hvad helvede det er, folk, man bliver helt sur, hvad det er, altså, så er der bare ikke nogen grund til det. Kan I se det? Jeg forstår godt den der følelse af, at jeg kan huske dengang, at jeg var ked af, at mit lår rørte hinanden. Jeg forstår godt, det fylder så meget. Men det der på et eller andet tidspunkt, så kan det altså også være virkelig gavnligt at sådan give sig selv et fast, ryg i hestehalen og sige, okay, er det her virkelig grund nok, når du tænker på alt, hvad der foregår i verden? Og når du tænker på, hvordan der er andre mennesker, der har det. Altså nogle gange, så kan sådan en gang tough love, om man så må sige, det kan altså faktisk gavne noget. Og det der med, I ved, altså især jer, der har læst min bøger og blog og sådan noget, I ved, jeg er all about det her med at elske sig selv og favne sig selv. Og der er simpelthen også nogle gange, hvor man bare må tage sig selv under hagen og sige, hey baby girl, det er simpelthen ikke det der, det handler om. Og en af de, det er der ikke så mange, der ved det, jeg siger nu. Men da jeg var i starten af 20'erne, der skulle jeg fotograferes til magasinet Q. Og jeg har været så ked af mit udseende, at der findes meget, meget få billeder af mig som teenager og som ung voksen. Jeg tror nærmest ikke, der findes nogen ud over dem, man fik taget i gymnasiet til den der årbog. Og det er simpelthen, fordi jeg var så ked af den måde, jeg så ud på. Og jeg er jo smuk, så det er jo vanvittigt. Men jeg følte mig simpelthen så grim og så udenfor, og jeg følte ikke, jeg hørte til nogen steder. Jeg var bare ulykkelig. Og det kommer vi til senere, det med ulykkeligheden. Men det gjorde blandt andet, at jeg ikke ville have, at der blev taget billeder, fordi jeg altid synes jeg var så grim, og jeg ville ikke se på mig selv. Og nu skal jeg høre, det der ændrede det, det var faktisk det der, altså det der med at tage sig selv op under hagen. Det var, at jeg skulle tage de her billeder til Q, og jeg havde min veninde Jeanette med, og jeg havde så over det, at hun måtte holde mit hår, mens jeg kastede op. Jeg kastede op af ubehag, nede dengang alder, de boede ude på Valby, ude i Valby. Og I ved, og jeg havde fået lagt makeup, og I ved, jeg fik røde øjne, som man jo får og kaste op af det der. Og da jeg var færdig med at kaste op, jeg glemmer det aldrig, jeg kan huske, jeg kiggede mig selv ind i øjnene i deres spejl, og så tænkte jeg, Lone, det her handler fandme ikke om, hvordan du ser ud. Det handler om, du har et budskab, der skal ud til folk. Og en del af dit budskab, det bliver at få taget billeder, og sådan er det bare. Og sådan plejer jeg ellers ikke at tale til mig selv. Og det hjælper. Og nu er jeg, der findes simpelthen så mange gode billeder af mig. Jeg er bare simpelthen så god til det. Og det er fordi, at jeg er holdt, altså den der samtale med mig selv, hvor det gik op for mig, men det her handler ikke om dig. Det her, det handler om noget andet. Altså, det fik ligesom, nå ja, det gør det også. Okay,
smil til fotografen, ikke? At det kan være rigtig fint nogle gange lige at tage fat i sig selv. Nå, nu har vi nået punktet stop. Så skal vi lige have en torte. Skål. Se, jeg bliver helt oprørt. Nu skal jeg lige falde ned. Okay, det næste punkt, det er, at man kan mærke og så se, eller mærke, hvad handler det her i virkeligheden om? Når jeg ser på min krop, hvad er det så, jeg er så ked af? Og så kan man prøve at mærke efter en gang, eller måske hvis man ikke kan mærke det, så kan man prøve at åbne sig for tanken om, at det i virkeligheden noget helt andet, man er ked af. Er det i virkeligheden noget helt andet, man er ulykkelig over? Er det i virkeligheden noget helt andet, man er frustreret over? Og den oplevelse af kedærdighed, eller frustration, eller vrede, eller hvad det måtte være, er det i sådan en stor sky, der er indeni? Og så hænger man den bare på det der med krop, fordi det er så nemt at gøre. Er det i virkeligheden noget helt andet, det handler om? Og nu fortalte jeg jer det der om, at der ikke findes nogen billeder af mig, da jeg var yngre, fordi jeg synes, jeg var så dum og grim. Og jeg, altså, se på mig. Jeg er smuk. Det kan jeg jo se nu, og det kan jeg se, når jeg ser tilbage. Men det min smerte handlede om, det var, at jeg var ked af det. Jeg var ked af det. Og jeg var frustreret, for jeg tænkte, jeg bliver bare aldrig et lykkeligt menneske. Aldrig. Der er bare ikke noget håb for sådan en som mig. Det var i virkeligheden det, det handlede om. Og for at give lidt spor til, hvad det kan være, eller lidt clues om, hvad det kan være, lidt, hvad hedder det, clues om, hvad det kunne være, så kan det være, måske at man, når man står og kigger på sig selv i bikini, eller kigger på sig selv og cover bukser, når man kan se lårene og rør hinanden, man bliver mød over det. Prøv at tænke en gang over, er det i virkeligheden noget andet, det handler om? Det kan være, måske har man oplevet, altså et voldsomt tab. Det kan være, at man har en forældre, der er død i en for tidlig alder. Det kan være, at man har søskende, der er døde. Det kan være, at man har altså oplevet et eller andet, som er tragisk. Og så er følelserne ikke bearbejdet. Så den kedærdighed og frustration og uretfærdighed og vrede, måske handler det om, måske det er det, det handler om. Måske handler det dybest set ikke om kroppen. Det er bare en krog, man får hængt sine følelser på, så man kan gøre noget ved dem. Hvis man er ensom, måske tænker man, hvis jeg bare havde mellemrum imellem lårene, så ville jeg ikke være ensom. Og hvorfor tænker man det? Det lyder jo dumt, ikke? Men det tænker man sikkert, fordi hvis jeg nu havde mellemrum mellem lårene, så ville jeg være et gladere menneske, og så ville jeg have flere venner. Og til de jer, der tænker, ej, hold lige op, det er med min barn, jeg tænkte sådan, ja, hold lige selv op, ikke? Fordi sådan har jeg tænkt. Og jeg er altså ret begavet, ikke? Følelser er svære at have med at gøre meget ofte. Og det er rigtig nemt at gå fejl af dem. Så hvis man kan få fat i den der, hvad handler det her i virkeligheden om? Og det kan godt være, at man ikke får noget svar på det, men bare det, at man begynder at få separeret inde i sin hjerne, om man har mellemrum mellem lårene eller ej, om man har sixpack eller ej, at man får det afkoblet fra, at det har noget med ens værd at gøre. Altså for I kan, altså prøv at, jeg tror, hvis folk, jeg kan huske, grunden til, at jeg i hvert fald var så ked af min krop, det var, at jeg var fandme ked af noget andet, og det var dybest set det, det handlede om. Og ved hvad, der er altså råd for rigtig mange ting i den her verden. Hvis ens smerte måske handler om, at man har mistet, eller på anden måde har fået et voldsomt traume, så er der dygtige mennesker, der kan hjælpe en med sådan noget. Og hvis det handler om at være ensom, som er det, jeg kender mest til, så er min kur på det i hvert fald, det er, hej Martin på Fyn, det er, at hvis man er ensom, det er, at man begynder at kunne lide sig selv lidt mere. Og det er en helt lang snak, jeg tror, vi skal tage på et andet tidspunkt måske, afhængig af, hvor meget energi jeg har i dag, det der med, hvordan man kommer til at kunne lide sig selv lidt mere. Lad vi tage den nu. Det var faktisk grund til, at jeg skrev den her, det var, at jeg kender simpelthen bare godt den smerte, når man ikke kan lide sig selv. Mit største ønske var i mange år at få en personlighedstransplantation. For jeg tænkte, hvis jeg blev en anden, så ville jeg bedre kunne lide mig selv.
Og det kan måske oversættes til, hvis jeg havde mellemrum mellem lårene, så ville jeg kunne lide mig selv. Hvis man kunne se min triceps, så ville jeg kunne lide mig selv. Der er også et afdeling af det, der hedder, det er bare min præference, og det er helt i orden. Men hvis det er sådan noget med, om man kan lide sig selv eller ej, så skal man altså, så går det altså dybere end hvem, der lægger hvad op på Instagram. Så skal man arbejde med forholdet til sig selv, som man siger. Det lød sådan lige lidt selvsagtigt, men det er også. Nå, det tredje punkt, det er, det kom så faktisk, fordi jeg så en Instagram-opdatering af en pige, kvinde, på i starten af 20'erne. Her, da det var godt vejr for et par uger siden, der havde hun haft shorts på. Og hun var simpelthen så stolt over, at hun havde taget shorts på, for hun, og hun skrev, at jeg gik ned igennem hovedgaden i Aalborg, og selvom der sikkert var nogen, der kiggede på mine grimme knæ, så var jeg lige glad og nød at have shorts på. Og jeg tænkte, hvis man nu havde gået med et kamera bag ved hende, ikke? Og man havde spurgt de forbipasserende mennesker, hvor mange der kiggede på hendes knæ, så synes jeg, det kunne være sjovt at vide, hvor mange der ville sige, ja, jeg kiggede lige på hendes knæ. Altså umiddelbart tænker jeg ikke, der var nogen, der ville kigge på hendes knæ. Forstår du, hvad jeg mener? Og jeg kommenterede det ikke, fordi jeg synes, at det var så dejligt, at hun kunne gå gennem byen i shorts og få sol på benene og mærke vinden på huden. Men der var simpelthen også en del af mig, der havde lyst til at sige til hende, ved du hvad, jeg tror simpelthen, at du er overdrevet selvcentreret. Altså jeg er stor tilhænger af, at man er centreret i sig selv. Men at tro, at andre mennesker kigger på ens knæ, altså jeg tror faktisk, at hun går galt i byen, for at være helt ærlig. Og det vil sige, at hun har egentlig vundet en kamp over andre menneskers kiggen på hendes knæ, som nok ikke eksisterer. Hun har helt klart vundet en kamp over sin egen angst for, at nogen gør det, siden hun nu gik ned af hovedgaden i ført shorts. Men kender I det, at nogle gange så kunne du måske være meget fint at tænke, kan jeg vide, om andre folk egentlig kigger så meget på mig, som jeg tror? Mund, de gør det. Når folk spacerer ned af hovedgaden i Aalborg, søger deres øjne sig ned mod mine knæ og har din holdning til mine knæ. Det kan godt være, men det kunne være interessant at vide, hvor mange det var, ikke? Det, der kunne være rigtig interessant at vide, det er, når hun går gennem byen, har hun så mere travlt med at kigge på andre folks knæ, end hun har med at kigge på, hvad der er lækker tøj, hvad der er lækre mænd, hvad der er smukke kvinder, hvad der er af sjove ting, man kan bemærke i tilværelsen, når man nu går ned igennem livet. Eller har hun travlt med at kigge på andre menneskers knæ? Jeg ved det ikke, men det kunne være interessant, ikke? Jeg kan huske, da jeg var yngre, og jeg havde det her med, at der var ikke nogen, der kunne lide mig, og jeg havde det der med, at jeg synes, at jeg kunne ikke rigtig, I ved det der med, hvad for noget tøj skulle man tage på, og jeg kunne, som mor, hun sagde, Lone, så meget kigger folk altså ikke på dig. Og det var jeg sikker på, de gjorde. Men ved I, hvad der var sandt? Det, der var sandt, det var, at jeg var enormt optaget af alle mulige andre mennesker. Jeg var optaget af at finde fejl, jeg var optaget af at dømme, jeg var optaget af at sammenligne med mig selv. Så det vil sige, at jeg troede egentlig, at andre folk, de var inde i deres hoveder på samme måde, som jeg var. Og min Instagram-person der, det kunne være sjovt at snakke med hende om det måske i virkeligheden forholder sig sådan, at hun projicerer sin egen måde at være på over på andre. Er det i virkeligheden det, der er sandheden? Og kunne hun holde op med det? Måske. Nå. Det der punkt med ikke at kunne lide sig selv. Nu tager vi den sgu lige alligevel. Det bliver nok en længere smørte her. Det er godt, vi har til, og jeg håber, I har tålmodighed. Jeg tænker, jeg uploader det her et andet sted, så kan I se det på et andet tidspunkt. Eller jeg uploader det på Lone Online senere i dag. Når så følg mig her på Instagram, så skal jeg nok give jer, link til det. Nej, nu skal jeg dermed ikke at kunne lide sig selv. Nu skal jeg lige finde en relativt kort måde at forklare det her på. Altså måden,
Altså, I tænker, de fleste af jer tænker, der ser med. Ja, der er en, der skriver, du er simpelthen så skøn, Lone. Bum, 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 du er fantastisk. Jo, tak for det. tak, tak. Tak. Det, der er, ikke? Det er, at hvis man kan lide sig selv, ikke? Det handler ikke om, man er perfekt overhovedet. Altså, det der perfektion, den tager vi så gengæld en anden dag. Men det er altså skyld ud i lukket. Det handler om, man kan lide den, man er. Med alle sine fejl og med alle sine kiksigheder. Altså, jeg har lige for nogle grund til, at jeg har lukket øjnene, det er fordi, at altså, jeg har været nede med stress her, så jeg har ikke så meget energi. Og når jeg lukker øjnene, så kan jeg bedre koncentrere mig. Jeg har her for et par uger siden, er det lige gået op for mig, at jeg har gentaget et mønster, som jeg faktisk troede, jeg var kommet mig over. Og jeg må simpelthen bare sidde og sige, Lone, det mønster, du simpelthen ikke er simpelthen ikke forsvundet fra dig nu. Nu har du lige gjort det. Det var avanceret pakket ind. Det må jeg give det. Men det var fandme det samme, som du dybest set har kæmpet med hele dit liv. Og nu kom den så lige på en ny måde. Og ved I hvad? Det var så om, jeg kunne sådan tage mig selv, sådan I ved, sådan her og sige. Nå, vi fik det da i hvert fald opklaret. Jeg blev lidt, what? Da det gik op for mig. Men den der kærlighed, jeg har til mig selv, at kunne sidde sådan her og sige. Ej, Lone, sikke en omgang, hva'? Ja, vi ringer til Sofie, det er min veninde. Så må vi snakke om det. Og så snakkede jeg med Sofie om det, og mig selv om det, og nu er jeg cool igen. Men når man kan lide sig selv, så slår man ikke sig selv op i hovedet. Så har man det, man kunne kalde selvmedfølelse. Noget af det, som Powerprinsessebogen går meget ud på, det er det her med selvkærlighed. Det er at elske sig selv. Men nogle gange, hvis man enten er meget sur på sin krop, eller meget sur over, at man ikke er, som man godt kunne tænke sig, man var, så er det faktisk svært at elske sig selv. Og så er det for meget at bede sig selv om, for det lykkes ikke. Men det, man kan, det er, at man kan have medfølelse med sig selv. Og jeg tror, i det her med krop, der kan man sige, for nu er det jo det her bikini-kropperi, det hele det handlede om, ikke? Det er, kunne man sige til sig selv, altså det kan godt være, at min krop ikke ser ud, som den gør på de der photoshoppede billeder på Instagram. Men er den god nok? Virker den? Er den god nok? Er jeg god nok? Ja, det er jeg. Hygger vi os det meste af tiden, vi er sammen? Ja, det synes jeg, vi gør. Gør vi det så godt, vi kan? Ja, det synes jeg, vi gør. Kan I se? Det er måske ikke kærlighed, men det er medfølelse. Gør vi det så godt, vi kan? Ja, det gør vi. Okay, medfølelse. Og et helt konkret værktøj til det her med ikke at kunne lide sig selv. Ikke? Måden, jeg lærte det på, det var, at jeg begyndte at meditere. Og grunden til, at jeg begyndte at meditere, det var, at jeg stalkede en. Det var ikke så populært at stalke dengang, som det er nu, men det er jo blevet vældig moderne senere og nemmere med sociale medier. Men jeg stalkede en, da jeg var omkring 20 har jeg nok været, fordi hun havde skrevet en bog, hun hedder Barbara Berger, hun havde skrevet en bog, der hedder Vejen til kraft, fast food for sjælen. Og i den her bog, der stod der blandt andet, at det man tænkte ikke nødvendigvis var rigtigt. Stor ting, når man altid har troet på, at det man tænkte er rigtigt. Virkelig stor. Og få at vide, at det, man tænker, er måske nødvendigvis ikke rigtigt, apropos vores veninde med knæene. Ikke? Nå, men det, der står også stod i den her bog, hvor det var, at meditation var en rigtig god idé, fordi så kunne man få ro i hovedet. Så jeg begyndte at meditere, og det gik rigtig dårligt, fordi jeg har fuld gang i hovedet det meste af tiden. Men så skete der heldigvis, jeg fik det der bog, kom jeg under vejr med, da jeg var 14 år gammel. 16 år gammel, 16. Og så 4 år senere, så fandt jeg så ud af, det ligger i historien, men jeg fandt ud af, at hun havde sådan nogle meditationsaftener. Og så kom jeg så til dem. Det er en anden historie, den får en anden gang, så det er fandme sjovt. Men jeg endte i hvert fald med at gå til meditationshinden. Og noget af det, vi lavede, det var sådan en visualisering, hvor man skulle sidde og forestille sig, at man sad i kærlighed. Og det var noget med kærlighed for ens sjæl, eller et eller andet. Men det var i hvert fald kærlighed, der havde noget med en selv at gøre. Og det kunne jeg simpelthen ikke finde ud af. Overhovedet. Der var helt lukket. Og så sagde hun så heldigvis noget om, at man kunne forestille sig, at noget eller nogen, man virkelig elskede, havde man foran sig. Ding! Så hjalp det for mig. For jeg har en lille søster, som jeg elsker utrolig højt. Og det kunne jeg lave en helt anden video om.
og hvad det har betydet for mig at få hende. Men hun var, jeg er 10 år ældre end min søster, så jeg kunne huske dengang hun var lille, og da hun lige var blevet født. Jeg kan huske, da hun på hospitalet, jeg var den første, der holdt hende, fordi mine forældre gik meget op i, at der ikke måtte jalousi. Jeg blev helt tåreagtig. Mine forældre gik meget op i, at der ikke skulle opstå noget med jalousi, så jeg var den første, der fik lov til at holde min lille søster. Og jeg kunne huske, jeg holdt hende. Og jeg tænkte, du er min lille søster. Og så den der følelse af, at jeg vil altid elske dig. Og jeg vil altid passe på dig. Og den der oplevelse af, at elske så højt. De af jer, der har børn, I vil vide, hvordan det er. Jeg har ikke børn selv, men jeg har haft en lille søster. Nu er min lille søster stor og voksen og 29 og jurist, og hun kan fandme godt passe på sig selv. Men jeg kan stadig, som I kan se, stadig huske den der følelse af den der ekstreme kærlighed til det her lille væsen. Og da jeg sad til den der meditation, da jeg var 20, der kunne jeg huske, hvordan det var at være 10 år gammel, og så stå der med min lille søster. Og den følelse af kærlighed, så kunne jeg også huske, da hun var 1 år og 2 år, og gik rundt med sine små krøller der, var simpelthen, at hun simpelthen noget af det kæreste. Og nu er hun jo stor og højere end mig, og hun er stadig noget af det kæreste. Men den der kærlighed til spædbørn og småbørn, den er altså helt ekstrem. Og den kærlighed kunne jeg få fat i ved at tænke på min lille søster. Så jeg sad der som 20-årig og skulle lære det her eller opleve det med kærlighed, og så forestillede jeg min lille søster foran mig. Og så kom følelsen af kærlighed i min krop. Og den var jo selvfølgelig blevet trigget af min lille søster. Af tanken om min lille søster var følelsen blevet trigget, men den der kærlighedsfølelse boede jo i mig og bor i mig. Så blev den trigget af min søster, ja. Og for nogen, der kan den blive trigget af deres kæledyr, eller deres egne børn, eller det er egentlig ikke så vigtigt, hvad det er. Det er bare den der enorme kærlighedsfølelse. Og det jeg så gjorde, det var, at stille og roligt, så begyndte jeg sådan at viske min lille søster ud. Og så sad jeg bare i følelsen af den her kærlighed. Og så tabte jeg den lidt, så måtte jeg lige se min søster for mig igen. Og så kom den tilbage, og så kunne jeg stille og roligt viske hende ud. Og så kunne jeg opleve, at kærligheden kom fra mig. Og der har jeg været 20, da jeg lærte det her. Og hvis jeg kunne bestemme én ting i verden, ikke, så ville det sgu ikke være fred i verden. Så ville det være fred inde i mennesker. Og fred inde i mennesker starter ofte med, at man bliver forbundet til oplevelsen af kærlighed. Det er derfor, alle folk jagter nogen at elske. Ikke? Det er fordi, man bliver forbundet til noget højere i sig selv. Og når man ikke er forbundet til det, så er man tit ulykkelig. Nå, men jeg trænede så det her de næste mange år. Og så og på en eller anden måde, så er det sådan blevet en integreret del af den, jeg er, kan man sige. Og det sjove er, at jo stærkere den her kærlighedsfølelse blev, og jo mere funderet den blev, så forsvandt overspisningen. Og det er nok det største, det har gjort for mig. Fordi når man får et værktøj til at elske sig selv, når man er virkelig ked af det, så er der altså meget, der løser sig. Der. Kan vi lige tage en kop? Vi skal både have et glas vand og en kop te. Først te. Og så vand. Ja. Det kunne simpelthen blive så langt det her. Jeg har alle mulige ting, jeg gerne vil sige, men nu vil jeg altså prøve at holde mig til det der med krop. Fordi det var det, der fik mig i gang med at vil sige alt det her. Det var, at jeg havde den der snak med min veninde om sådan noget kvinders bikinikrop. Tanker. Og det der. Nå, nu skal I se en gang her. Jo, der har også været en del i medierne. Nu har jeg ikke fulgt så meget med, for jeg prøver at holde mig lidt fra ting, der kan hisse mig op i øjeblikket. Men det er det her med andre menneskers mening om ens krop. Og du skal høre noget sjovt. det er med andre menneskers mening om ens krop. Jeg var på date for noget tid siden med en fyr. Det er lang tid siden. Vi sidder sådan og snakker lidt, og så siger han så til mig, altså, vi snakker om det med parforhold og ting og sager. Og så siger han så, altså, ja.
Når man har set den samme røv 200 gange, så bliver man jo også bare træt af den på et tidspunkt. Og jeg kiggede simpelthen på ham, ikke? Og så tænkte jeg, vi to vil aldrig på nogen måde blive lykkelige sammen. Og det var så fint, han sagde det der. For det gik bare op for mig, at du er simpelthen ikke et menneske. Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, kan jeg mærke. Men nu siger jeg det alligevel. Jeg tænkte, du er simpelthen ikke et menneske, som agerer på en måde i livet, som gør, at jeg er interesseret i at høre, hvad du siger. Og det er helt fint det der med, at der skal være plads til alle, og bla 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 bla, ikke? Super fint. Men sagen er bare, man kan simpelthen også være lidt kritisk omkring, hvem er det, der siger noget? Og en mand, som siger til mig, ja, altså når man har været kæreste med en tilstrækkelig, så har man set hendes røv 200 gange, så bliver man sgu træt af den. Et menneske, der siger sådan noget, har jeg simpelthen ikke noget fælles med. Altså fordi jeg er skruet sådan sammen. Jeg kan godt lide veltrænede mænd. Jeg har aldrig haft en tynd kæreste. Altså jeg kan godt lide det, at man kan mærke deres arme og deres skuldre og deres ryg. Og det der, de kan tage en og løfte en op. Åh, det kan jeg godt lide. Det tænder jeg. Altså det tænder min fysik, når mænd kan sådan noget. Så jeg har helt klart præferencer. Og han var sådan en, der kunne det der. Men i det øjeblik, han havde sagt de ord, ikke, så slukkede alt i min krop. Og han sad der med sine brede skuldre og havde fyret det der af. Og i det øjeblik, der gik det simpelthen op for mig, at der er simpelthen nogle mennesker, der har fuldstændig ret til at være på jorden, og som garanteret har mange gode bidrag at komme med, og som alt muligt, og deres holdning, mening, præference, interesserer mig ganske enkelt, ikke? Og det var sådan en frihed. Fordi, så tænkte jeg nemlig, at det kan godt være, at folk siger alle mulige ting, men skal man tage det ind? Altså, jeg er med på, at hvis man har et sårbart øjeblik, så kan det godt være svært måske, men der er simpelthen en værdi i at kigge og tænke, deres mening eller holdning, er det en, der på nogen måde er relevant for mig? Og den måde, jeg godt kan lide at leve på. Fordi jeg skruede sådan sammen, at jeg kan godt lide det der med at kende nogens røv eller triceps eller hvad det er. Det kan jeg godt lide, jeg synes. Altså, jeg har haft masser af mænd. og jeg er altså aldrig blevet træt af nogens ryg. Altså, den der måde mænd, I ved, når de har t-shirt på, ikke? Og så man kan se den der rygmuskulatur. Det bliver jeg bare aldrig træt af. Jeg bliver heller ikke træt af roser, for eksempel. Og jeg bliver ikke træt af mine veninder. Altså, jeg kan godt lide det, jeg kan lide. Altså, jeg holder ikke op med at kunne lide tiramisu, fordi jeg har fået det 4 dage i træk. Jeg kan sagtens spise 5 dage i træk. Så ham og jeg, vi havde bare... Altså, hans agerende i livet og min agerende i livet er bare forskellige. Og det bringer mig den her lange snak. Jeg synes, det var så sjovt. Det var den skæggeste situation, altså. Nå. Og jo, skal vi lige sige props til den her fyr, fordi han viste mig, hvem han var. Og så kunne jeg sige, nej, var det hyggeligt at drikke kaffe til med dig. God fornøjelse videre i tilværelsen. Farvel. Så der ikke noget vejen med ham, det var bare inkompatibelt. Men det, der er vigtigt, det er, når... hvad var det, min pointe? Jo, det var det der med, når folk har en mening om ens krop, ikke? Man kunne godt gå rundt og sige, hvis ikke man har noget pænt at sige det, så skal man holde op med at sige det. Jeg er helt enig. Godt opdragelseselement. Nu er det imidlertid sådan, at ikke alle er godt opdraget. Det er bare sådan, verden er. Og det andet, det er også, at ikke alle... At ikke alle mennesker lægger den samme værdi i de samme ord. Min veninde og jeg i går, min veninde er personlig træner, og hun sagde et eller andet i retning af, at der er, at nogle kvinder har det sådan, at hvis der er nogen, der siger, du har en fyldig røv, hva? Så siger de, betyder det, at hun sådan er stor? Og så grinede jeg sådan, for jeg har været kæreste med 2 brasilianere, en sort og en hvid. Og når de siger, ej, hun har en stor røv, det betyder, ikke? Det er, man kunne lige tage, og så videre, ikke? det er det, det betyder for dem.
Er det ikke interessant? Og det, som jeg synes er det allervigtigste i forhold til det her omkring folks kommentarer til det ene og det andet, ikke? Det er, forhold dig kritisk. Hvem kommer med den kommentar? Er der nogen, der har en mening, der interesserer mig? Altså, den person, der kommer med den kommentar, who the fuck cares? Altså, hvad? Og den anden ting, det er, det, de siger, betyder det det, jeg vil have det til at tro? For eksempel, kan jeg huske en gang, at min far gjorde mig rigtig, rigtig ked af det, fordi han sagde, du har nogle gode, kraftige lår. Og der gik jeg i gymnasiet, jeg løbetrænede dengang. Så min far siger, du har nogle gode, kraftige lår. Sagde det. Fordi det, jeg hørte, det var, at kraftige lår er ikke godt. Min far, han er læge. Og når min far siger, du har nogle gode, kraftige lår, det han mener, det er, du har muskuløse lår. Og det er et faktum. Hvis man løber, så har man i regelmæssigt, så har man muskuløse lår. Men jeg var så ulykkelig inde i mig selv, og så ked af min krop, og jeg ville så gerne have det der mellemrum mellem lårene. Kan I huske det der, da man, jeg ved ikke om nogen af jer gør det stadig, at stå og hive i sine lår sådan bagfra, og prøve at hive i dem, og så se, om man kan få det der thigh gap frem. Ej, altså, hvor man ikke har brugt sin tid på. Nå, og min far, han blev sådan helt, jamen, du har jo stærke lår. Og jeg var bare sådan, jeg vil ikke have stærke lår. Og sagen er bare, når man løber for en stærke lår, altså, og hurra for stærke lår. Det er dem, der skal, det er de stærke lår, man bruger, når mænd løfter en op til at holde fast rundt på deres talje. Ikke? Og det er muskulatur, der gør, at når man bliver en gammel dame på 75 år, så altså kan man stadig gå op ad trapperne. Det er det, muskulatur gør. Men hans kommentar gjorde mig simpelthen så ulykkelig. Og jeg kunne huske, at jeg kiggede op på min mor, og sagde, mor! Og hun var, ja, Svend. Altså, det er ikke så godt at sige det der. Og min far, han trådte bare endnu mere i spinaten. Han forstod det simpelthen ikke. Fordi jeg var så ked af det. Og det er sjovt, det der med, hvad man har inde i ens hoved. Ikke? En af mine gode venner, Mark, vi gik, det var før jeg gik ned med stress, det er måske 3-4 år siden. Og der, det var også på den her årstid, hvor alt det der forbandede hul imellem lår, og det der thigh gap og alt det der halløj. Og så siger jeg så til ham, for jeg tænkte, nu vil jeg prøve at lave en lille undersøgelse med min kammerat her. Så siger jeg, jeg kan ikke huske, at jeg stillede spørgsmål. Jeg har sagt et eller andet i retning af, altså, kan du bedst lide, når kvinder har mellemrum mellem lårene eller ej? Og jeg kan ikke huske, hvordan jeg stillede spørgsmålet, men jeg kan til gengæld huske, at han kiggede på mig sådan her. Sådan her. Hvad? Jamen altså, kan du bedst lide, når kvinder slår rør hinanden, eller når der er mellemrum mellem dem? Når der er mellemrum mellem dem? Altså, han forstod ikke spørgsmålet. Og han er altså jurist, ham her, ikke? Så han er ikke idiot. Altså forstået på den måde, at det ikke fordi, han ikke kan tænke, det er ikke fordi, han ikke forstår, hvad man siger til ham. Han er trods alt kommet igennem jurastudiet, ikke? Han forstod simpelthen ikke spørgsmålet. Og så var jeg sådan mere, jamen altså, så sagde jeg, der er sådan en samtale i det kvindelige felt i øjeblikket omkring det der med, at hvis der er mellemrum mellem lårene, når man har bukser på, det er mere tiltrækkende. Hvad? Sagde han så. Altså, han kunne ikke engang komme med et konkret svar, fordi han simpelthen ikke forstod det. Og så var han sådan, jamen altså, lår er jo lækre. Altså, han kunne ikke engang, det var så skægt, han kunne ikke forstå spørgsmålet, så han kunne tage stilling til, om det var bedre, at der var luft imellem lårene, eller der ikke var. Fordi han var sådan, lår er jo lækre. Altså, det var som, han troede, jeg spurgte ham om, kan du lide lår, eller kan du ikke lide lår? Hvor det, jeg reelt spurgte ham om, det var, kan du lide, der er luft mellem lårene, eller ikke luft mellem lårene? Han forstod ikke nummer to spørgsmål, og det er fandme da sjovt, ikke? Ja. Det synes jeg i hvert fald var skægt. At han har slet ikke nogen referencer om, hvorimod hun spørger en kvinde, bang, så ved hun med det samme, hvad man snakker om, ikke? Nå. Skål. Jeg er virkelig på en rant i dag, hva'? Nå. Og det er faktisk meget sjovt, fordi det der med loven, ikke? Det vil egentlig bringe mig til det, der faktisk er noget af løsningen på det her. Eller noget, som jeg i hvert fald synes mangler lidt i hele den her samtale, ikke? Og det er, nu skal jeg lige tænke om, hvad jeg skal sige det her, eller ej. Jo, nu siger jeg det.
Jeg er simpelthen blevet så glad for sex. Her på mine 39 år i dag. Og de af jer, der har læst Powerprinsesse-bogen, ikke? I et af kapitlerne, der er jeg på orgasmekursus. Fordi jeg ikke var så glad for det der med sex, da jeg var 30. Det er der alle mulige lange forklaringer på. Og dem har jeg ikke lyst til at gå ind i. Men jeg kan bare fortælle jer, jeg vil hellere ud og danse, end jeg vil dyrke sex. Og så besluttede jeg mig for, at når nu sex det solgte biler og is og tøj og stort set alt i den her verden, så tænkte jeg, der er simpelthen noget, jeg ikke har forstået om det der med sex. Så jeg gik ind på sådan en rejse for at prøve at finde ud af, hvad det egentlig handler om. Og det, som den rejse startede med, det var, at jeg begyndte at undervise i erotisk dans for kvinder. Og til de af jer, der ærger jer over, eller der er nogen, der er hoppet af, men til de af jer, der synes, at det her vil godt høre slutningen på, så uploader jeg den her video, og så lægger jeg den ind på min hjemmeside, Lone Online. Så hvis I skal godt, I skal nok høre fortsættelsen på det, havde jeg tænkt sagt. Nej, men grunden til, at jeg begyndte at undervise i erotisk dans for kvinder, det var altså, jeg kunne simpelthen ikke forstå, hvad det der med sex handlede om. Og så var der, altså, der var, hvad hedder det, der var Google og sådan noget ikke så udbredt. Jeg tror engang internet fandtes på det tidspunkt faktisk. Og der, I ved, når man gik på biblioteket og læste bøger om sexlyst og sådan nogle ting, så handlede det om, ja, du skal bare slippe kontrollen og nyde og give dig hen, og nyde og give dig hen og slippe kontrollen, og nyde og give dig hen og slippe kontrollen. Og jeg var sådan, jamen hvis man ikke ved, hvordan man nyder, hvad gør man så? Og hvis man ikke, det der med kontrol, altså, man har jo som fat i kontrollen, fordi man er bange for et eller andet, ikke? Så er der noget, der skal heales der, hvis man i virkeligheden er bange for noget. Der har man jo ofte mange gode grunde til, at der er noget, der har sat sig i. Men det primære var det her med evnen til at nyde, og jeg tænkte, jeg nyder simpelthen ikke min krop. Altså, og jeg kan retrospektivt se, at det er meget godt tænkt, ikke? Fordi hvis nogen siger, jamen du skal bare læne dig tilbage og nyde, jamen hvis man ikke har, hvis nydelse ikke bor i en, så kan man jo ikke, vel? Og så begyndte jeg at undervise i erotisk dans for kvinder, og det de gik ud på, det var strictly kun kvinder, og det gik ud på, det var, at jeg tog nogle bevægelser, jeg har altid været rigtig glad for danser, så jeg prøvede at lave nogle bevægelser, som sådan fik den der nydelse i gang i kroppen. Og det, jeg tænkte, det er, at jeg skal mærke nydelse, hvor det kun handler om mig. Så jeg med et tv-program, hvor de ville have, at jeg skulle undervise de her kvinder i og danse rundt på mænd. Og jeg var sådan, det ville jeg ikke gøre, for jeg sagde, det handler, kvinders nydelse handler ikke om andre, fordi den bliver nødt til først at bo i en. Først. Så det lavede jeg en helt langt kvababbelse ud af, og de er der tænker, har jeg ikke set den der Lone før et eller andet sted? Så er det måske i den sammenhæng, I har set mig. Jeg var en del i medierne på det tidspunkt, fordi jeg gik meget op i det her med kvinders nydelse. Fordi jeg tror nemlig, at noget af det handler om, når man er utilfreds med sin krop, det er, at der er et eller andet, man mangler. Man mangler måske det, som en krop kan, og en kvindekrop. Altså, jeg kan se, der er en del mænd, der ser med. Fedt er jer der. Men det vildeste er, ikke? Altså en kvindekrop. Jeg ved ikke med en mandekrop. Jeg tænker også, det gælder for mænd. Men nu snakker jeg om kvindekrop, det jeg kender. Altså, hvad ens krop kan af følelser og oplevelser og ting og sager, der foregår i ens krop. Altså, jeg elsker det der med, at nogen kan kysse en på halsen, og så kan man mærke, så har man det som om, at der er fyrværkerier inde i ens krop. Og tænk det, at jeg først begyndte at opleve inden for de sidste sådan 4 år. Jeg håber simpelthen, at der er nogle af jer kvinder, der er yngre, at I oplever det. Men jeg har det lidt sådan, altså hvis jeg bare kunne finde nogen at knalde med hele dagen, så tror jeg faktisk ikke, at jeg ville lave noget som helst andet. Så glad er jeg blevet for det. Og det kræver, at der er en hjertekontakt, og der er tillid, og det kræver alle mulige ting. Men det bor simpelthen inde i mig, og det har jeg aldrig gjort før. Og det, der er pointen med det her, det er, at det handler ikke om, hvordan man ser ud. Det handler om, man er i stand til at hengive sig til den, man er sammen med. Og det handler om, at man vælger ordentligt. Altså,
Jeg kan ikke hengive mig, og hengiver mig overhovedet ikke til hvilken som helst mand. Overhovedet. Altså, der skal være noget, der skal være på plads, for jeg kan det. Og det handler om at vælge, og det handler om at vide, hvad der virker for en. Og der kan man faktisk, det som jeg sagde tidligere med at vælge, de kommentarer, der kommer fra folk på Instagram eller hvad der er om ens krop, altså vælg hvem, hvis ord du vil have ind i dine ører. Det kan man starte med, ikke? Og så på den måde, så kan man blive bedre til at vælge, hvem skal ind i min krop? Det handler om at vælge. Og så handler det simpelthen også om det her med at nyde, for jeg ved ikke, om jeg har ret, vel, men jeg kunne forestille mig, at et element af alt det her med krop og den perfekte krop, måske handler en del af det om, at man tænker, hvis bare jeg havde en pænere krop, så ville jeg have det bedre. Og hvis bare jeg havde en pænere krop, så ville jeg være mere attraktiv over for mænd. Og der må jeg simpelthen sige, at jeg tror, for mange mænds vedkommende, så handler det om en kvindes energi. Og det handler fandme ikke, om hun har hængebryster eller ikke hængebryster. Altså, jeg er da med på, at det kan godt være, at det har en visuel et eller andet. Men altså, jeg synes bare ofte, jeg har set såkaldt perfekte kvinder. Der har bare ikke været noget liv i dem. Altså, jeg har ikke tænkt, der er livskraft og saftighed der. Og så har jeg set nogen, som har været, I ved, mindre perfekte, eller hvad helvede man skal kalde det, ikke? Og så har der bare været noget i dem. Altså, og hvis jeg var mand eller kvinde for den tages skyld, jeg ved da godt, hvor jeg helst vil ind henne. Altså, jeg vil da helst ind der, hvor der er liv og energi. Jeg ved ikke, om vi har det på samme måde. Sådan har jeg det i hvert fald med mænd. Jeg kan godt lide stærke, veltrænede mænd, fordi det der med, de kan løfte en op, og jeg kan godt lide den der perception af styrke. Men altså, en eller anden mand, som I ved, at der er nogle mænd, der har den der, så står de sådan og poser lidt, ikke? Ja, det interesserer mig simpelthen slet ikke. Så vil jeg hellere have en, der har lidt fedt på maven og lidt tyndere arme, men det virker som, at han har energi, og er sådan en, der kunne komme og vuffe en op, i stedet for en, der har fordragt med at stå og være tjekket. Altså, kan I se, det hele der diskussion eller snak handler altså om, at man måske bliver lidt mere kritisk over for, hvad fanden det er, man tænker, og hvad det er, man vælger, og hvem det er, man vælger at høre på. Og man har simpelthen så lidt kontrol over andre mennesker, ikke? Og man har simpelthen så meget kontrol over, hvad man egentlig vælger at agere efter. Det kan være svært, men det kan lade sig gøre. Ja. Sidste ting. Nu er vi ved at være i mål. Det handler om idealer. Og der er så meget mere. Det er, at man skal ikke have nogen idealer og kropsidealer og alt det her. Ved I hvad? Idealer har været der lige siden, at mennesket kom ud af ægget, skulle jeg til at sige. Hvis man går ind på biblioteket i København, og hvis man tager til Rom, der er idealer alle vegne. Gamle, store statuer af mænd. Altså, I kan også, hvis nogen af jer går ind på der hvor Esplanaden slutter inde i København. Ja, eller Google det. Google græske statuer. Så skal I eddermame sige ideal, ikke? Det har altid eksisteret i dag. Og jeg synes, det er interessant at prøve sådan her at samtale op med ideal. For hvad er ideal egentlig? Ideal, det er noget at stræbe efter. Og jeg synes, det er rigtig fint at have noget at stræbe efter. Det, der ikke er fint, det er, hvis man hader sig selv, fordi man ikke har nået idealet. Fordi det der er mit ideal, ikke, det er, at det er uopnåeligt. Det er en retning. Og der er jo mange idealer. Man kan sige, hvis man... Hvis man er en typisk pige på 22, så er idealet et eller andet med thigh gap og Chanel-tasker og noget, ikke? Eller det er det i hvert fald for nogen. Og det er der, det interessante kommer ind. Og hvis man er mor, så er det ideale måske et eller andet med hjemmebagte boller, og at de ikke ser så meget iPad, de der børn. Eller et eller andet, jeg ved det sgu ikke. Det der pointen der er, at ideal er ikke en dårlig ting. Det, der er dårligt, det er, som jeg har sagt, at man ikke kan lide sig selv, når man stræber efter idealet. Men idealer er ikke dårligt, fordi det giver en retning. Og så prøv at se lidt, hvad vi har i idealer. Ikke? Hvis man tager til bibelbæltet i USA, så har de også idealer. Det er så noget med bed til Gud, og lad være med at knalde nogen, før du er blevet gift med dem, hvilket jeg jo synes er et virkelig dårligt ideal. Til gengæld synes jeg ikke, det er et dårligt ideal, at man tænker, ham der, skal han ind i min krop? Det synes jeg ikke er dårligt af. Jeg synes, det er fantastisk, fordi jeg har været rigtig dårlig til, da jeg var yngre især. Der har jeg været dårlig til at forholde mig til, den her mand, kan han give mig
en god oplevelse? Kan vi skabe en god seksuel oplevelse sammen? Det synes jeg er et fantastisk ideal at have at gøre på den måde. Hvorimod jeg ikke synes, det er et godt ideal at sige, nu holder jeg mig helt virgin-agtig her, indtil jeg bliver gift. Dårlig ideal, men jeg tror faktisk, vi ved det samme. Jeg synes bare ikke, at vejen derhen giver mening. Idealer i forhold til sådan noget som træning, jamen det der, altså, det er godt at have et ideal, hvis man gerne vil stille op i fitnesskonkurrencer, så er det super fint at have et ideal, der kan bringe en i den retning. Og hvis man bare gerne vil blive rigtig god til yoga, så er det også rigtig godt at have et ideal. Men det, der er vigtigt at huske, det er, at ideal er en retning. Og det, som jeg vil bruge min sidste energi på at sige nu, ikke, det er, hvad er dit ideal? Hvis du var den ideelle kvinde, hvordan ville hun så være? Og jeg har faktisk aldrig stillet mig selv det her spørgsmål, det er meget sjovt. Men jeg kan mærke, at når jeg tænker på den ideelle kvinde, så kan jeg mærke, at det har ikke noget at gøre med, hvordan hun ser ud. Det har noget at gøre med, hvordan hun agerer. Den ideelle kvinde for mig, der er livskraft. Og den ideelle kvinde kan modtage. For mig så er den ideelle kvinde, hun er ikke sådan en, som hvis man siger til hende, nej, hvor ser du dejlig ud. Ej, det mener du simpelthen ikke. Det er ikke den ideelle kvinde for mig. For mig så, den ideelle kvinde, når man siger, gud, hvor ser du dejlig ud, så siger hun, tak, jeg har det også fantastisk. Hun kan modtage. Og for at kunne modtage, så må man også kunne sætte grænser. Og for at kunne sætte grænser, så må man vide, hvad virker for mig, og hvad virker ikke. Og hvis jeg ikke lige ved, hvad der virker eller ikke virker, hvad gør jeg så? For mig så er den ideelle kvinde sådan en. Den ideelle kvinde har meget lidt med gøren at gøre. Men utrolig meget ved, hvordan er hun? Ja. Og det sjove er, ikke? At det er faktisk meget nemmere at have et ideal, hvor man gør en hel masse ting. For det er faktisk relativt simpelt at gøre en hel masse. Men at være på en bestemt måde og agere på en bestemt måde, det er faktisk noget andet, og det er faktisk også sværere. Jeg har faktisk haft et godt møde med den ideelle side af mig her for noget tid siden. Og det gik faktisk først op for mig noget tid efter. Jeg mødte en fyr, som var simpelthen så sød og simpelthen så dejlig. Og han viste sig at være 23, og jeg er 39. Og jeg vil lige sige til min forsvar, ikke? Når mænd har skæg i hele hovedet, og kan alle mulige ting, og har gjort alt muligt, så kan man altså ikke regne ud, hvor gamle de er. For der er saftsus med nogen, der har gang i tilværelsen, der udretter virkelig mange ting på rigtig kort tid. Og så når de har alt det der skæg, det er umuligt, vil jeg bare lige sige. Nå, men vi havde en hyggelig tid sammen. Ikke så mange, men vi havde lidt. Og så siger han så til mig på et tidspunkt, vil du være Lone, jeg kan simpelthen ikke det her. Du er simpelthen du er for gammel. Og det, som jeg... Så sagde jeg, nå, det er okay. Altså, vi datede nogle gange, og da vi så sådan skulle til at blive lidt mere til, så sagde han det der. Og det jeg tænkte ikke, det var, gud, han er simpelthen usikker. Og hans måde at agere på, I ved, når mænd bliver tændte, så hopper de over en, ikke? Og jeg er smuk, som I kan se, jeg har en flot krop, så jeg ved, det var ikke mig, der var i vejen med. Og med flot krop, så mener jeg, at jeg er glad for den krop, jeg er i. Og jeg tænker, at han ikke havde givet at blive ved med at se mig, hvis ikke han også synes det, fordi mænd spiller jo som regel i tiden. Og jeg tænkte simpelthen, han er usikker. Og så fortalte jeg det til en veninde, og hun var sådan, eller ikke til en veninde, til en bekendt. Og hun var sådan, ja okay, men det er også det der med aldersforskel og sådan noget, det kan være sådan lidt. Og jeg tænkte bare, nej. Altså for mig er det overhovedet ikke et issue, sådan noget med aldersforskel. Overhovedet. Fordi jeg har nu løbet ind i mange mennesker, både mænd og kvinder, nok til at jeg har simpelthen opdaget, at om folk er
nærmest 20, eller 23, eller 27, eller 29, eller 30, eller 31. Det er lige det, jeg har erfaring med de her aldersgrupper. Det kan simpelthen ikke sige noget om, hvor veludviklede de er inde i deres hoveder. Det kan måske godt sige, det kan måske give et fingerpeg om noget, men dybest set kan det ikke. Og det er også en anden samtale der, kan jeg mærke. I måske skulle jeg lidt rode, men der er så mange ting i mig, der foregår ind omkring det her. Men det, jeg bare synes, jeg var så glad for ved mig selv, det er, at det faldt mig simpelthen ikke ind, at den her fyr, han synes, jeg var for gammel. Og det er derfor, at jeg ikke ville. Jeg tænkte, han er simpelthen usikker, fordi han har en virkelig voksen kvinde mellem hænderne, og han er vant til nogen, der er lidt yngre. Og jeg har en seksuel selvsikkerhed også nu, som jeg ikke havde skyggen af. Altså, jeg havde tvært imod, da jeg var 23 eller 24, som han måske var lidt mere vant til, ikke? Og jeg altså hviler på en helt anden måde nu. Og det synes mange mænd er rigtig, rigtig fedt, og der er simpelthen også nogen, der får sådan lidt præstationsangst af det. Det er ikke særlig mange, men det sker indimellem, ved jeg også fra andre veninder. Og nu kom det her til at snakke holdende om sex og aldersforskel, og det var slet ikke pointen, fordi det var krop og det der bikini-halløj, det handler om. Og så alligevel, så hænger det måske meget godt sammen, fordi det, man tror er problemet, er meget ofte ikke problemet. Så kære damer, der sidder med jeres tanker om, man har grimme knæ, eller at man ikke har sixpack, eller hvad det nu er. Prøv lige at mærke efter en gang, er det i virkeligheden det, der er problemet? Er der i virkeligheden noget andet, jeg er ked af? Og når det så er gjort, hvis det ikke er det, så kan det også være, at I bare skal tage jer selv i hestehælen og sige, ved du hvad, sweetheart, der er simpelthen kvinder i den her verden, der bliver stenet, der udsættes for ubehagelige ting, der ikke engang har lov til at gå en bikini, det har du ud i verden. Altså nogle gange det der tough love, som jeg sagde i starten, ikke? Nogle gange skal man også bare holde op. Stop. Og det her med, er jeg i virkeligheden overdrevet optaget af, hvordan andre ser ud og hvad andre gør. Fokus hjem. Drop det. Altså fordi nogle gange, så er man jo ikke, det ved jeg fra mig selv virkelig, virkelig tydeligt, nogle gange så ved man ikke, at man har gang i noget vanvittigt. Og så er det altså virkelig rart at vågne op af sin døs. Og hvis man er sådan en, der render rundt og tror, som jeg selv gjorde, da jeg var yngre, at alle andre kigger på en, så kan det altså blive utrolig befriende, når det virkelig går op for en. Det er faktisk mig, der render rundt og kigger på alle de andre. Hvis jeg nu holdt op med det, og holdt noget fokus på de andre ting i tilværelsen, end hvordan folk ser ud, som for eksempel, er de hyggelige at være sammen med? Er jeg hyggelig at være sammen med? Trives jeg? Er jeg glad? Når man stiller nogle andre spørgsmål, får man også nogle andre svar. Og jeg har prøvet at være rigtig, rigtig tynd. Og det har jeg været på grund af hjertesorg, fordi så holdt op med at spise. Så jeg var sådan narkolud og tynd, ikke? Jeg var fandme ulykkelig. Det var egentlig ret sjovt, da jeg var det. Det var mit første heartbreak, som nogen af jer har læst om den her. Da jeg var 23, jeg blev simpelthen så tynd. Og jeg var simpelthen så ulykkelig. Og det var egentlig, det, der var meget sjovt ved at blive så tynd, det var, at det gik op for mig, at når man var virkelig, virkelig tynd, så det blev man ikke glad af, hvis man havde ondt i hjertet. Og det kan sådan set være meget fint lige, at det går op for en. Og folk, der har prøvet at være syge, hvor vægttab har været en del af det, I ved også, at det er ikke det, der gør det, vel? Men det er rart at tro på, det er det, der gør det. Ja, det er faktisk det pointen. Det er rart at tro, at hvis min krop bare var tyndere, eller bare så anderledes ud, så ville jeg have det bedre. Det er meget nemmere at tro det, fordi så er det noget, man kunne fikse, end det er at sige, der er simpelthen noget, jeg ikke trives med her. Eller jeg kan ikke lide den, jeg er. Hvordan får jeg ændret det? Så hvis man er ked af sin krop, ikke, så kan det faktisk også være en utrolig åbning ind til en samtale med en selv om, hvordan man får mest ud af tilværelsen. Og man får mest ud af tilværelsen, når man er glad for at være den, man er. Ikke på grund af noget, man gør eller ikke gør, men fordi man bare synes, man er. Man hygger sig med sig selv. Så bumler man rundt i livet. Ja, nu er der 54 sekunder tilbage. Jeg tænkte, jeg skal bare lige sige et par få ord, og det bliver så til mange ord. Tak til jer, der har kigget med, og tak til alle jer, der kommer til at kigge på det her. Jeg håber, I kunne bruge det til noget. Har I spørgsmål, så stil dem til mig enten på Instagram eller på nogle af de sociale medier, eller via min hjemmeside. Så kan I få en